Goddag og velkommen til første afsnit i anden uge af Australian Open. Og lad os lige hurtigt løbe igennem, hvordan det gik i går. Halep, hun var på ingen måde træt, som jeg ellers havde sat sig på. Hun smadrede bare Osaka. Til gengæld, så var Jung jo mere end klar, og jeg skulle ikke have noget med at satse på, at han vandt et sæt. Jeg skulle have sat sig på, at han vandt hele kampen. Så, dermed lidt profit igen. Og så videre til dagens program. Hvor jeg, som i forgårs, satte sig på Grigor Dimitrov. Han spillede brav af en kamp mod Kyrgios, og så kan man spørge sig selv, om der er mere i tanken. Ja, det tror jeg, der er. Bulgaren, han har arbejdet en hel del med fysikken, for i hvert fald ikke at gå ned på den. Spørgsmålet er nok mere, hvor meget der er tilbage i Edmund efterhånden. Det er første gang, at den 23-årige brite, han er i kvartfinalen i en Grand Slam-turnering, hvilket vil sige, at han har taget 4 sejre af streg. Han har endnu aldrig på ATP-niveau præsteret mere end 4 sejre i streg. Ikke engang i turneringer, hvor der spilles bedst af 3 sæt. Så det vil være en enorm bedrift og en stor overraskelse, hvis han så gør det i en Grand Slam turnering, hvor man spiller bedst af 5 sæt, og her møder verdens nummer 3, der ikke lod sig ryste af Kyrgios' 72 vinderslag i 4. runde. De har mødt hinanden 2 gange tidligere, begge gange på hardcourt, i august sidste år, og så i år i Brisbane i opvarmningsturneringen til Australian Open, eller en af dem. Og Dimitrov vandt begge opgør, men Edmund vandt faktisk sæt i begge to, så den vej kunne man også vælge at gå, at han tager sæt her, men Dimitrov, han vandt kampene med 3 og 4 overskydende partier, selvom han altså afgav sæt. Her har han et sæt mere at gøre godt med, og derfor tror jeg, at han tager sejren hjem med mindst 5 overskydende partier til 1,72. Og så hejsatsning. Det bliver simpelthen på Caroline Wozniacki. Jeg nægter at tro på, at hun falder mod Carla Suárez Navarro. Navarro, hun er ankommet til Melbourne med 6 nederlag i træk, så det er vildt at se hende i en kvartfinale i en Grand Slam turnering. Men det siger også noget om, hvor meget hit and miss hun er. Enten rammer hun burgervognen, eller også så tonser hun slagene op langs linjen. Og indtil videre er det altså gået godt, men festen den skal stoppe her. Wozniacki, hun fører 5-2 i head-to-head. Hun har vundet deres 3 tidligere møder på hardcourt. I alle 3 sæt vandt hun, alle 3 kampe vandt hun første sæt. Og gør hun det igen, forestiller jeg mig, at kræfterne er ved at løbe ud for spanieren, der har været igennem 3 sæt i de seneste 3 runder. Og i 2 af dem tabte hun første sæt. Faktisk tabte hun første sæt i 8 af hendes 10 seneste kampe. Og Wozniacki, hun lugter blod, hvis hun tager første sæt. Og man kunne også vælge at spille på, at hun vinder 2-0 i sæt. Men det giver også 1,56. Jeg tager i stedet chancen på, at hun vinder i 2 sæt. Og gør det inden for 18 partier. Spiller under 18,5. Det giver 2,25. Husk, at der er mange flere spilforslag på sportsmagasinet.com på både fodbold, tennis, håndbold, NFL, og ellers så ses vi her igen i morgen.